Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har en rimelig barsk emne, jeg vil snakke om i dag. Og nogle af jer ved det nok fra min Facebook-side, at jeg skrev om det i går, at jeg ville, at jeg lige havde hørt om det. Og det er noget et stof, der hedder krokodille, der skulle være yderst skadelig og yderst farlig. Og jeg vil råde jer alle sammen til at lade være med at tage det. Det kan godt være, at jeg lige står sådan en aften og tænker, hvor jeg måske har drukket lidt, og ikke lige tænker jeg om at sige, at jeg skal lige prøve noget krokodil. Ej, det var krokodille. Jeg skal lige prøve noget krokodille. Det er på dansk, det hedder det. Men I skal lade være med det, fordi at det går bare ind og ødelægger jer og sådan noget. Og jeg har set nogle rimelige hæslige billeder på nettet. Jeg var lige ved at brække mig, jeg var. Der var en, der skrev ind på min Facebook-side, at jeg skulle prøve at tage det, så det kunne vise, hvor store skader det kunne tage. Og tanken har strejfet mig, at gøre det i min 10.000 sub-special der. Men det er måske også lidt for, altså det er et rimelig stort risiko at løbe, fordi det er vist noget med, hvis man ikke rammer rigtigt, så altså, brænder det bare ens hud op. Men jeg vil bare lige sige til jer, I skal lade være med at tage krokodille, I skal. Også jer, som ikke lige tænker jer helt om. Men ja, jeg håber, I nød den her video her, og jeg tager ikke krokodille til min 10.000 sub special. En af mine venner, der hedder Halfdan, eller han har sådan skrevet til mig på YouTube og sådan noget, men han har skaffet Ghost Chili. Jeg ved godt, det ikke er den allerstærkeste i verden mere, men jeg tror, den ligger på nummer 2 eller sådan noget. Anden verdens stærkeste chili eller sådan noget. Og den spiser jeg, når jeg kommer hjem fra Gentofte, fra det der McDonald's der. For der passer nok med, at jeg har 10.000 subs. Men lad være med at tage krokodille, det var bare lige den video her skulle handle om. Og jeg håber, I nyder jeres, det er så lørdag i dag. Husk, I kan abonnere, eller I kan skrive kommentarer og udfordringer og spørgsmål hernede. Og så kan I abonnere lige her. Hej.